alle sammen, og velkommen til Drain the Lake. Jeg har aldrig spillet det her spil før. Og jeg er med. Nikolaj, ja. Så lad os prøve det her. Kom, Nikolaj. 2. Vi tager bare easy mode nu, når det er vores første gang. Hvorfor svømmer den hej derude? Hvad sagde du lige, der gjorde? Åh, den cutscene! Ja. Ej, jeg tager min telefon i vandet. Hvorfor tager jeg en spand frem? Så du mener, at det er den eneste grund til, at vi gør, så der ikke mere er vand? Det er på grund af, at vi vil have vores telefoner tilbage. Nu kan jeg fylde den meget op. Vent meget. Wow! Kan vi få penge? Ej, man får penge af det. Fylder det her op. Og man kan selv se vandet, der bliver ved med at gå ned. Hvorfor dykker vi? Ja, det ved jeg så ikke. Det ved jeg ikke. Jeg prøver bare. Jeg kan se, der er noget nede under vandet. Altså, det er ikke noget, vi tænker, hvis den har i vandet. Der er ikke en haj i vandet. Jamen, det er jo Roblox.
next. Strong swimmer. Ja, der. Tænk det nok. Sådan der, de nye maskiner er her. Jeg har vi også nyt gjort. Jeg har fundet, hvad der står på os. Har vi? Ja. Og telefonen er så langt mere nede. Og desuden er din telefon egentlig vandtæt. Ja. Min er. Er det derfor, jeg gør det her? Nå ja, jeg har det, hvad jeg Se her, jeg har også skrevet. Men vi kan trække vejret for evigt, har jeg lige tænkt over. Det er ligesom fisken. Vi er på en papir og fisk nu. Jeg er lidt ærlig på det, der er automatisk. Gør den? Ja. Det er penge. Jeg mener, det er noget, som Brain gør. Brain? Ja, det her lige om. Nå ja, det hvor er det den der? Ja, den her. Jeg har bare købt begge to, Nikolaj. Det har jeg også. Jeg fik brød, så købte jeg begge to. Sådan der, jeg har købt alt. Jeg har seriøst købt alt nu, så nu ved jeg, at jeg ikke har brug for, du ved, at collecte penge. Og jeg har lavet 1000. Så jeg har ikke brug for at gå tilbage og fylde min spand ud. Jo. Men jeg har ikke brug for at tage pengene bagefter. Nej, det har du ikke brug for. Okay. Den skal man have brug for. Så nu vil jeg have dem før. Jeg vil godt se den gøre det automatisk. Ja, den gør det virkelig automatisk. Har du 4.000? Jeg har ikke engang 1.000 endnu. Der! Vent, vi er på bunden. Yes, vores telefoner! Vi har fuldstændig vores telefoner. Efter alt det her kaos. Phone ending. Vent, phone ending. Hvad betyder det, der er andre endings? Hvordan? Det var alt for den her video. Det tog 34 minutter. Det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og hvis der er en anden ending, så prøver vi at få den i part 2. Hej hej!